Lund & Eriksen er en mere end 100 år gammel virksomhed, som blev etableret i 1912 af Carl Emil Lund og Carl Eriksen. Vi er i dag 45 ansatte, som arbejder inden for el, tele, data, alarm og energioptimering. For Lund & Eriksen handler det om mere end bare elteknik. Vi interesserer os lige så meget for de mennesker, der er ansat i virksomheden, som for de kompetencer, som vi tilbyder vores kunder. Det er vigtigt for os at have en arbejdsplads, hvor der er plads til rummelighed og plads til alle. Vi sætter stor ære i at have en masse unge mennesker med, således at vi til stadighed kan være med til at bidrage til samfundet med nogle dygtige elteknikere. Gennem vedvarende videreuddannelse sørger vi for, at vores dygtige montører til stadighed får opfyldt deres inderste ønsker om at være veluddannede og få lov til at udfolde sig med de ting, de nu har valgt. Vi er en servicevirksomhed, som beror på, at kunderne skal føle sig trygge, når de vælger os. Vi tror på, at hvis man har glade medarbejdere, så får man også glade kunder. Vi mener, at Lund & Eriksens største styrke ligger i, at vi har de stærkeste kompetencer, vi har de dygtigste medarbejdere, og vi har de bedste kunder.